سهرابیم نداییم ما همه یک صداییم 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 جمهوری اسلامی نابود باید گردد جمهوری اسلامی نابود باید گردد زندانی سیاسی آزاد باید گردد زندانی سیاسی آزاد باید گردد جمهوری اسلامی نابود باید گردد جمهوری اسلامی نابود Forslaget for et skændvalg i Iran, nemlig præsidentvalget, det var et skændvalg, som på grund af de åbenlyst udemokratiske, den udemokratiske måde, som valget blev gennemført på, jo gav anledning til omfattende overtrædelser af menneskerettighederne og månedslange oprør fra store dele af den iranske befolkning. For et års tid siden, der mødte vi hinanden på Rådhuspladsen. Kort tid derefter, så mødte vi hinanden på Kongens Nytorv. Og i dag, der mødes vi så igen i Hellerup. Jeg vil håbe, at vi en dag kan mødes for at fejre et frit Iran sammen. Det har været et meget alvorligt år de seneste år. Det har været et år med mistet frihed, med mistet retfærdighed, med mistet menneskerettigheder og værst af alt, mistet menneskeliv. Det har været et år, hvor vi har været vidne til, hvordan et diktatur brutalt har slået ned på et folkeligt krav om demokrati, frihed og et værdigt liv. خاشاک توی پستر از خاک توی آن خس خاشاک توی پستر از خاک توی آن خس خاشاک توی پستر از خاک توی آن خس خاشاک توی پستر از خاک توی شور منم نور منم عاشق رنجور منم شور منم نور منم عاشق رنجور منم